Er den der god? Ja, den ser rigtig dejlig ud. Man skal bare kunne lave den her, før man ved det. På tværs, på langs, rull til den ene side, rull til den anden side, og så feather check. Prøv lige at lægge dig. Jeg skal lige se, om der er plads til to. Men der er plads til to. Det står på skiltet der. Prøv nu lige at lægge dig, man skal kunne mærke det.